en af de ting, vi skal gøre i dag for at samle penge ind, det er, at vi skal lave et død mur, hedder det. Så vi har fået Thomas Rathschild på besøg, og vi har en lift nede i højre hjørne hernede. Og der vil Thomas demonstrere, hvad en død mur er. Så den måde, vi samler penge ind på ved det er, at kørerne de har fået at vide, at de skal lave den døde mur bagefter. Og gør de ikke det, så koster det minimum 1000 kroner til fonden. Jeg har set, at det er tækket godt ind på penge allerede, så der er mange, der ikke tør. Men kunne I ikke lige vende blikket ned mod Luxor med, liften dernede? Fordi så kører vi den 5,2 meter op i luften i 2 sekunder, og så laver Thomas Rathschild fra korpset død mur og viser, hvad det er, kørende skal bagefter, hvis der er nogen, der tør. Så kig lige den vej ned. Folder armene, tager hatten af, det tror jeg er en god idé, så folder han armene, og så lader han sig falde bagover i det, der hedder en død mur. Og er det ikke præcis 5,2 meter, så gør det meget ondt. Så tror jeg, det er der kommer. Sådan der, giv lige Thomas en stor hånd! Hold da kæft.